I dette program er vi taget til Sydspanien til Costa del Sol. Turistsæsonen er forbi, og de fleste danskere er rejst hjem igen efter en skøn sommer. Til trods for den verdensomspændende finanskrise, er det lykkedes Costa del Sol at holde fast i turisterne. 3.000 solskinstimer og en årlig gennemsnitstemperatur på 22 grader lokker hvert år masser af skandinaver til det populære feriemål. Men under facaden er Spanien hårdt ramt af krisen. Boligpriserne rasler ned, og et stort antal af byggeprojekter står ufærdige på grund af manglende finansiering. Spanien er et af de lande, der er hårdest ramt på økonomien, og regeringen varsler yderligere stramninger på de offentlige budgetter. Ikke desto mindre har en ambitiøs projektudvikler og tidligere ishockeyspiller fra Frederikshavn, Lars Bak, valgt at realisere sit drømmeprojekt netop nu. Et projekt, der består af 22 luksusboliger med en salgspris tæt på 1 million euro for 3 etager og godt 300 kvadratmeter. Boligerne er designet til den kredsende kunde med øje for kvalitet og funktionalitet. Et modigt træk fra den flittige nordjyde, der netop har færdiggjort de første 2 huse. Ja, det er jo et stort projekt, absolut, og mange vil sige, at man måske skulle have sin skolepenge igen, i og med boligmarkedet og timingen er, som den er. Men først og fremmest så handler det selvfølgelig om at stole på sig selv og tro på sine egne evner, og det gør jeg. Samtidig så handler det selvfølgelig om at lave nogle ting, som på trods af boligmarkedsudvikling er en niche, som holder en kvalitet og en standard, som gør, at det stadigvæk er interessant. Og for at levere et sådan produkt, så er det utrolig vigtigt, at man er grundig i sit forarbejde. Og det har vi været. Vi var på det tidspunkt, vi besluttede os for at tage ud af Danmark og prøve kræfter med noget andet, så var vi i Frankrig og sonderede terrænet på Côte d'Azur omkring Nice. Vi var i den nordlige del af Sydamerika i Brasilien, i den nordlige del af Brasilien i Sydamerika, og så var vi i Spanien. Og Spanien var det, som var for os det mest rigtige. Vi havde det bedste netværk. Vi følte, vi fik mest for pengene. Og vi var vel ude at kigge på en 5-10 projekter, inden vi fik information om, at det her jordstykke var til salg. Og da vi kom her og så Retamar, jamen der var vi faktisk ikke i tvivl. Under forudsætning af, at jorden kunne handles til en fornuftig pris, og der ikke var nogen planmæssige dealbreakers, jamen så var vi slet ikke i tvivl om, det her var en unik beliggenhed at få lov til at lave et drømmeprojekt som det her. Og det føler jeg, vi har gjort. Retamar-projektet ligger på en bjergside i byen Benalmádena. Benalmádena ligger i hjertet af Costa del Sol, kun 20 minutters kørsel fra Malaga Lufthavn. Benalmádena Pueblo er en af solkystens hvide byer. En typisk andalusisk landsby med smalle gader og små gamle byhuse. Landsbyen hører til den ældre del af Benalmádena, og her er turismen ikke lukket ind endnu. Kokkeskolen i Puebloen er bestemt et besøg værd. Farverige cocktails og nypressede uniformer er kendetegnet for denne fornemme og eftertragtede skole. Byens tidligere borgmester Javier Canero er født og opvokset i Benalmádena. En by, han elsker at vise frem for sine gæster. Benalmádena es sin duda alguna uno de los pueblos con más encanto de la Costa del Sol, con más encanto de la provincia de Málaga y sin lugar a duda con más encanto de Andalucía. Benalmádena es un lugar donde su gastronomía y su gente hacen que sea imposible venir y no repetir. Se encuentra en una situación privilegiada dentro de la provincia y de Andalucía, con un puerto a 20 kilómetros de cruceros maravilloso, con un aeropuerto que nos comunica con todas las ciudades de Europa y con un tren de alta velocidad que está a 2 horas y media de Madrid. Benalmádena es una ciudad encantadora cuyas tradiciones y gastronomía hacen que sea imposible venir y no volver a visitarla. Benalmádena es una ciudad para vivir, para convivir y para estar. Hej, det er Helene fra Retamar. Helene Bernstorff er projektmanager for Retamar. I 2005 flyttede Helene til Malaga efter at have arbejdet hos Nybolig på Østerbro i København. En erfaren maler og tidligere racerkører med næse for dyre luksusboliger. Det er et spændende og udfordrende job, og
Det er jo en fantastisk kvalitet og finish, som henvender sig meget til skandinavier, som er vant til at bruge deres huse indvendigt meget, i stedet for som spanierne, der var altid lever ude. Så vi er vant til at have en god kvalitet, og derfor har vi også kunder, selvom alle siger finanskris, så har vi altså kunderne alligevel. De er derude. Det er bare et spørgsmål om at finde dem, og det har selvfølgelig været en udfordring for mig i det her job. For det er klart, man lytter jo lidt til, hvad sker der på boligmarkedet. Men nu har jeg så i denne her uge nogle kunder, som kommer ned for gerne at skulle købe 2 huse og skrive under i denne her uge. Så jeg er selvfølgelig fuld af forventning til de her kunder, der kommer og skal afsluttes i denne her uge, så det er jeg spændt på. Konceptet bag Retamar er at tilbyde eksklusive boliger indrettet efter høj skandinavisk standard. Lars har indgået et samarbejde med nogle af de mest eftertragtede leverandører på markedet, heriblandt Gaggenau, Dornbracht og Bokoncept. Køber kan designe sit eget køkken ud fra en tilvalgsliste, som laves i samarbejde med Retamars salgsteam. Arkitekturen er skandinavisk inspireret med rene, minimalistiske linjer, store glasfacader og et strejf af den klassiske andalusiske byggestil. Interiøret er elegant og funktionelt, og der er kun brugt materialer af højeste kvalitet. Du kan selv vælge gulv i alle rum gennem et stort udvalg af de fineste natursten. Hele huset er indrettet med armaturer fra Dornbracht, og al sanitet leveres af Villeroy og Bock. Hvert hus er udstyret med elevator, der forbinder de 3 etager, og som prikken over i'et er der både en professionel havegartner og rengøringspersonale med i serviceaftalen. Per Storgård er ejendomsmægler og har arbejdet i det spanske ejendomsmarked siden 2003. Da han opsagde sit job hos Home i Aarhus for 7 år siden, var planen at flytte til Spanien i knap et års tid. I dag er Per lykkelig gift med sin spanske kone Isabel, og det magelige liv på Solkysten er skiftet ud med adressen i Aarhus. Ja, hej, det er Per. Jamen, bare lige for at høre om aftalen stadigvæk er kl. 10. Fint. Jeg vil mødes bare ved aftalen. Det er godt, vi ses. Hej. Por favor, introduzca código. Desarmado. Listo para armar. Generelt kan man sige, at det er jo ikke som det har været for nogle år tilbage. Der er selvfølgelig sket nogle forskellige ting i markedet, både i resten af Europa og i Spanien, som har gjort det egentlig meget mere interessant at være mægler, fordi der skal kæmpes lidt mere om tingene. Og kunderne forventer egentlig en mere personlig løsning, og det har vi også tid til at give dem. Men faktisk er markedet ganske fornuftigt for det lidt dyre ejendom med god beliggenhed og en god udsigt. Og det er primært det mange folk går efter. Per skal mødes med en anden dansk mægler i Benalmadinas gamle bydel Puebloen. Møder er en stor del af en ejendomsmæglers hverdag. Købere i millionklassen er krævende og har ofte mange spørgsmål. Ja, hej, det er Willy fra Solblå Land Estates. Det var angående den lejlighed, I har givet bud på 260. Willy Brøndum er fra Sæby i Nordjylland og har arbejdet i Spanien i 4 år. Willy repræsenterer en svensk kunde, der er interesseret i at købe en bolig hos Per. Hej Per. Kan du se det? Ja, lige måde. Er det vel? Ja, okay. Hvad med dig? Ja. Lad os kigge på, hvad vi gør med ham her. Ja, lad os godt. Ja. Vil du tage en kop kaffe, eller hvad? Ja, vi går bare lige. Per har arbejdet med den svenske kunde i et par måneder. Køberne er for det meste repræsenteret af en mægler som Willy, da de ofte køber et second home og ikke opholder sig permanent i Spanien. Nå, Willy, jeg synes jo, det er spændende, det du har fortalt mig. Ja. Så, men jeg kan forstå, at de havde nogle spørgsmål omkring nogle forskellige ting. Ja, det var typisk. Køberen har ønsket at få svar på nogle tekniske spørgsmål omkring installering af solpaneler, der er et tilkøbsvalg på boligen. Mødet er kort, men informativt. Jamen, det gik faktisk rigtig godt. Vi havde et godt møde. Kunderne er meget interesserede, de er positive. De havde nogle spørgsmål omkring noget rent teknisk og noget betaling og nogle forskellige ting. Men de vil meget gerne gå videre, og jeg regner med at have et eller andet konkret tidspunkt. Tilbage på byggegrunden har Helene fået travlt med at gøre klar til en fremvisning for 2 svenske par. Køberne er på vej fra lufthavnen tidligere end beregnet, og tiden er knap. Der kommer nogle svenske kunder, som
desværre kommer 2 timer før tiden, så det er lidt stresset, for alting skal være færdigt, og vi skal have lys i husene. Og det er 2 huse, som ikke er helt færdige endnu, så derfor da der ikke er så meget sol på himlen i dag, som der ellers plejer at være her i Spanien, så har vi lige lidt travlt, for nu skal vi have installeret lidt lys op i de her 2 råhus. Ja, man er jo virkelig på 24 timer, når det er, at vi har kunder. Sidst de var hernede, der var de rundt og se hele området, og jeg hentede dem i lufthavnen, og de landede klokken 10 om formiddagen, og så havde jeg dem ellers bare i 4 dage. Vi spiste frokost, vi spiste aftensmad, jeg var ude med dem om aftenen de var rundt i hele området, på casino og alt muligt. Så når man endelig har kunder, så er man altså på, og det er man altså 24 timer i døgnet. Og jeg har jo også en familie derhjemme, så min søn på 14, han synes jo nogle gange, hvor min mor egentlig hen. Har jeg en mor? Men det har han jo, og jeg har valgt det her job, fordi jeg synes, det var enormt spændende. Jeg flyttede herned for knap 4 år siden og tog min søn med, og det har været en fantastisk oplevelse. Jeg elsker klimaet, og dejligt sted at være. Og så var jeg til at starte med, der skulle jeg slappe lidt af, fordi jeg havde været syg hjemme i Danmark, og så tænkte jeg, så kan jeg tage til Spanien eller bo i Spanien og slappe af. Men sådan endte det ikke med at blive. Antonio Molina, der er teknisk ingeniør på Retamar, er i fuld gang med at trække strøm, så der kan komme lys i råhusene. Husene kan konfigureres efter købers ønske, og råhusene er en vigtig del af fremvisningen. Og kig på huset i hvert fald. 2 af husene fungerer som showrooms, så køberne kan danne sig et overblik over det færdige resultat. Så giver det noget andet. Lysdesign er en vigtig del af boligen, og Retamar har et tæt samarbejde med en af de bedste lysdesignere på Solkysten. Our job is to help the different constructors, architects and interior designers in order to have the best solution in lighting at every work. Here, Retamar Santa Matilde is a really exclusive contemporary work. Lighting is a really important part of the architecture in every house. And what we can do with the lighting is to create a beautiful living areas. That's what we try to do. The light package. De svenske købere har besøgt Retamar af flere omgange, og hvis handlen skal lukkes, skal de sidste detaljer falde på plads i løbet af det næste døgn. Det er en lang og sej proces for alle parter, og ofte tager det op til 6 måneder, før køber og sælger når til enighed. Det har været en lang dag for Helene, men jobbet som ejendomsmægler er krævende, og belønningen er ikke i hus endnu. Pyha. En lang dag, men det er gået fantastisk. Vi er kommet igennem, vi har gået igennem alle husene. Vi startede kl. 8 i morges, og nu er klokken 7:30. Så vi er nået langt. Vi har 2 små issues, som vi stadigvæk skal have løst, og det er noget med nogle tegninger og kvadratmeter, fordi kunderne her gerne vil have nogle helt specielle huse designet præcis til dem. Så der skal vi lige have styr på en arkitekt her klokken 7:30 om aftenen inden i morgen, fordi der er blevet lavet et ekstraordinært møde med Lars i morgen tidlig klokken 8. Så jeg henter dem igen her i morgen tidlig klokken 7:10, men vi er jo ikke slut endnu, for om knap 2 timer, så skal vi ud og spise. Så inden min dag slutter, så er vi langt over midnat. Helene er på vej videre med sine kunder, og imens har Per taget en friaften på en af byens bedste tapasrestauranter sammen med sin kone Isabel og hendes 10-årige søn Francisco. Ordet tapas betyder egentlig låg og er afledt af den skive brød, som kroværten anbragte oven på gæstens vinglas for at holde støvet og fluerne ude mellem hvert nip. Andalusierne fik så den idé at belægge brødet med lidt mundgodt, og tapasen var født. Jamen selvom man nogle gange føler, at man arbejder hele tiden, jamen, så er der selvfølgelig også en del fritid. Og i fritiden så ynder vi meget om aftenen at komme ud og få lidt tapas. Og det har vi så gjort i aften. Jeg har besøg af en god kammerat fra Danmark, og min kone og min søn er med ud og hygger selv.
Og vi er gået på en af mine yndlings tapasbarer. Tapasen har i de seneste år udviklet sig, synes jeg, til at blive lidt finere mad fra før i tiden, hvor det var mere den der lidt hurtige mad og lidt traditionelle. Så har man været lidt mere haute cuisine over det i dag. Mens tapasen glider ned, falder solkysten til ro. Forude venter endnu en lang dag for Lars, Helene og Per. Det er tidlig morgen, og Lars gør sig klar til mødet med Helene og de svenske købere. Som den øverste i hierarkiet er det op til Lars at give garanti for de ændringer, køberne har ønsket. Ja, så er det torsdag morgen, og jeg har hørt fra Helene, at vi har 2 enkelte udestående, vi skal have løst med vores svenske kunder. Der er noget omkring nogle tegninger, hvor man gerne vil have lidt sikkerhed for kvadratmeterne, de er, som man også har oplyst. Og så er der noget omkring køkkenerne, hvilke hvidevarer er der med i køkkenerne, og tegninger på køkkenet. Så min opgave i dag bliver at gå ind og ligesom få en fornemmelse af, hvad er det præcis udfordringer er, og så løse det på en måde, så de svenske kunder har confidence og tryghed i den aftale, der skal indgås med dem gerne i dag, senere i løbet af dagen, for at handle. Jamen det er anderledes at bygge i Spanien, fordi vi har jo 2 forskellige holdninger til, hvad der er god kvalitet. Vi har 2 forskellige opfattelser af høj kvalitet, finish og høj standard. Og det er jo meget i kraft af, at vi som skandinavier og danskere har utrolig høje krav til vores bolig. Og det vi gerne vil, det er at lave nogle funktionelle, flotte, minimalistiske danske villaer i høj kvalitet. Og det var nyt for spanierne. Så der var nogle udfordringer der i starten med at blive sådan helt enige om, hvornår man har god kvalitet og hvornår man har høj standard. Standarden er i orden, men et af de spørgsmål, der bekymrer svenskerne, er det oplyste antal kvadratmetre. Lars har indkaldt sin chefingeniør Ignacio Villatoro til et tidligt morgenmøde. What we could do, if this is not acceptable, check up on those measures are what they are supposed to be, according to those numbers. For at sikre sig, at oplysningerne på plantegninger er korrekte, må Ignacio måle rummene op, inden de svenske købere ankommer. Råhusene kan tilpasses efter behov fra kunden, men Lars tør ikke give sin garanti, før Ignacio personligt har kontrolleret, at tallene stemmer overens. Yes. Morgenmødet er i fuld gang, og for Lars og Helene gælder det om at få lukket handelen, inden svenskerne tager hjem. Så findes der potentiale at gøre bordrummet, masterbadrummet større, om vi får tilstand. Vi får ikke gjort bordrummet. Vi har maksat det, som får være indenom kvadraterne, inde i huset. Closet, det er ikke beboelse. Det er ikke beboelse, det er storage. Og jeg har sagt til Ignacio, han skal lige tjekmåle. Tjekmætter. Ja, at dem measures, som er på ritningerne, dem også er faktuelle. Så han holder på nu og tjekmætter. Så håber at dem er sure. Jeg synes, mødet det gik fint. For os handler det selvfølgelig om at lytte og være imødekommende over for, at kunderne gerne vil sætte sit personlige præg på så dyre boliger. Alt inden for rimelighedens grænse, men de ting, vi kan håndtere, dem skal vi selvfølgelig være imødekommende over for. Og kunderne, og specielt dem her, de ved præcis, hvad de vil. De har høje krav til deres boliger. Og det mener vi egentlig, at det er helt okay. Det er vi indforstået med. Det vil vi gerne selv kunne leve op til. Og de ting, som man har påpeget, det er ting, vi kan håndtere. Så jeg føler egentlig, at vi har et godt møde. Der er et par enkelte afstanding issues, som de lige vil have lov at tænke lidt over. Der var en aflukning, hvordan man lukker af og separerer soveværelset ud til gangarealet. Og det skal vi lige have lavet et par skitser på. Men alt i alt et godt møde, og de ting, man har påpeget fra kundernes side, det er ting, vi kan håndtere. Så det føler jeg, at vi kommer i mål med. På et så stort projekt som Retamar er der brug for en benhård kvalitetsstyring. Allan Ridings fra Bovis Lendlease er operations manager og har det fulde ansvar for sikkerheden og kvaliteten på byggeriet. Bovis Lendlease er et af verdens største og mest velrenommerede firmaer inden for project management. As Bovis Lendlease, we've got a system of tools that we've developed over the years in document format that allow us to manage the procurement, the construction and the handover of the projects to our clients' expectations. Our staff are well trained, they're trained on regular intervals to make sure that they're up to date with the latest systems and again using our tools in affecting us to make sure that we can hand over and we can deliver.
health and safety is one of our priorities. We're fortunate in this project that our client backs us up fully on our IAF stance. This means that we want all our employees to go home safely to their families every day. We reinforce this on a daily basis and a weekly basis. We give toolbox talks, we communicate all these lessons that we've learned over the years to the people on the site so they understand that health and safety should be integrated in their daily lives. It shouldn't be something that they have to do because we said so. And this is one of our main goals throughout this project, which we've managed to achieve, I think. So this is the Rematar DOS, yeah? Yeah, this is the Rematar 2. Allan og Lars er ude for at kigge på en ny grund, der skal huse deres næste projekt, Retamar 2. Vi står her nu, fordi vi i lang tid har haft rigtig mange positive henvendelser på Retamar. Super kvalitet, godt produkt er den respons, vi får. Men omvendt, så ved vi også, at det er dyre boliger, det er store boliger, og det ligger uden for nogens budget. Det har sat nogle tanker i gang, at vi skal forsøge at måske lave et supplerende projekt, som har mindre enheder. Typiske dobbelthus eller semi-attached townhouses på 160 kvadratmeter og traditionelle rækkehus. Det projekt, der vi er ved at lave et oplæg på nu, det sidder vores arkitekter og arbejder med, og det får vi præsenteret i morgen. Og efterfølgende så vil projektet gå til Bovis, som vil kalkulere nogle produktionspriser. Når vi ved, at projektet ligesom indfrier vores forventninger rent tegningsmæssigt, og budgettet på produktionen ser fornuftigt ud, så vil vi præsentere det for Belmatna Kommune og se, om det planmæssigt har en fremtid. Per arbejder stadig på sin kunde gennem sin danske kollega Willy. Ja, hej Willy, det er Per fra Retamar. Jeg har selvfølgelig fået din mail, og tak for det. Willy har fået en ny liste fra kunden med spørgsmål til projektet. Per ved, at tålmodighed er en stor del af arbejdet, og der er ikke andet at gøre, end at vente indtil kunden har fået svar på alle spørgsmål. Helene har sat sine kunder af for sidste gang. Det har været en lang uge for den enlige mor, men forhåbentlig har det været det hele værd. Så har jeg sat kunderne af for sidste gang nede på hotellet, og det lykkes. Så vi har fået solgt 2 huse. Det har været en hård kamp, en sej. Det har været, ja, for de her kunder, de ved altså, hvad de vil have. Men vi kommer overens om det hele, så nu skal jeg lige have de sidste ting på plads med Ignacio. Og så skal jeg hjem til min søn, for han har ikke set mig i flere dage. Så det tror jeg, han kan tænke sig. Forhandlingerne er på plads, og Lars og Ignacio er taget til den danske køkkenleverandør for at gennemgå bestillingslisten. Det er løsningen med Gaggenau hvidevarer. Jamen, det er også det bedste så. Det er den bedste kvalitet, det er helt sikkert. Hvad var det egentlig? Hvad var det af hvidevarer så videre, de valgte? Men vil du skal vise dig frem for at se, hvad det er, de forskellige ting, det er, så lige så du helt klar igen. Ja, lige for at have overblikket. Fordi nu, som sagt, det har været en periode og en proces, som har været undervejs. Den er høj, ja. Så det var sjovt nok lige at se, hvad var det egentlig, de valgte? Ja, men så vi står allerede her ved kogepladen her. Okay. Altså, kogepladen, der kan du huske, det var den her. Ja. Men du tæller den her, og så styrer du alle 5 kogeflader her fra den her stik her. Hvor du drejer den op og ned her, som det passer der. Så hver enkelt kogefelt, som du så kører op og ned her. Og det er klart, du er sendt bort, så børnene ikke kan komme i kontakt med, at ikke kører op på den her. Okay. Og sådan en børnesikkerhed her, det var også vigtigt for dem også siden af der. Selvfølgelig. Så det var de meget, meget glade for den her. Det er så den store kogeplade, der er her i midten her. Okay. Ja. Hvad var det på ovnen og mikroen og sådan noget? Hvad var det der? Ovnen og mikroen, det er dem, som er herinde her, men det er klart, det er en anden farve. Okay. Så, hvis du kigger her. Ja. Tiden står ikke stille, og arkitekten på Retamar, Pedro Rosada, har lagt vejen forbi for at briefe Lars og hans ingeniører om det nye projekt, Retamar 2. Okay, understood. It seems like it's not only the Spanish language who could be a challenge, also the planning process to get units inside this area as we want. But we are used to challenges, and we just have to believe in what we think is possible and get it solved. Så bliver det fredag eftermiddag. Næsten fyraften. Det er egentlig perfekt. Vi har haft en god uge. Den har været presset, og der har været tempo på, men det har været det værd. Vi har haft 2 svenske familier hernede, hvor vi har lukket aftalen i dag, og det har været vigtigt for os, for på den måde at komme i gang med projekter, komme i gang med salget. Samtidig så har vi fået
en tilvalgsliste for vores danske familie, som har været nede en 3 gange. Og den tilvalgsliste, den er absolut til at håndtere. Så det tror jeg også, vi kommer i mål med. Så alt i alt en rigtig positiv uge. Det giver blod på tanden til at fortsætte. Og det har været godt for os og vigtigt for os. Så det er jeg egentlig glad for. En lang og begivenhedsrig uge er gået, og optimismen midt i krisen er bevaret i den danske lejr. Det er tid til at holde en velfortjent weekend. Tak for nu.